Hvad så gutter, og velkommen til vloggen her. I dag der er vi taget til Aarhus for at opleve byen. Vi skal se alle stationerne, og så skal vi ud på stranden og se den. Og lad os se nogle ting, jeg ikke har set før, fordi jeg kender ikke byen særlig godt. Det her er Dok 1, som er en del af havnefronten her i Aarhus. Det er Aarhus Katedralskole. Her har vi Aarhus Teater. Det ligger meget flot direkte over for Domkirken. Botanisk Have, her tæt på den gamle by i Aarhus. Der er gratis besøg, og de har en masse eksotiske planter. Vi løber her og kigge på noget til os.